Kunne du godt tænke dig at bruge storytelling i din markedsføring? Fordi du også har hørt det her med at connecte kunder og dele historier, og mennesker køber af mennesker. Men du kan ikke helt lige finde ud af, hvordan er det lige, hvor meget skal jeg dele, og hvor personlig skal jeg være? Så starter det i virkeligheden med, at du skal sætte dig ned og lige huske tilbage i tiden. Hvem var du, før du gjorde alt det her? Hvad er det for nogle historier, du selv har med dig, som i virkeligheden er der, hvor du har nået nogle af dine dybeste lows, og som har gjort, at du har nogle helt unikke indsigter i dag? Og når du så har besøgt de her tidspunkter, så tager du den her oplevelse og fortæller den. Og når vi fortæller historier, så handler det i virkeligheden om at skabe billeder. Så hvis jeg skulle fortælle dig en historie fra min barndom, så skulle jeg ikke bare fortælle den i overskrifter, men jeg skulle dele, hvad jeg så, hvad jeg følte, hvad jeg oplevede, hvad jeg mærkede. Fordi historier handler om at dele følelser. Det handler om at dele det visuelle. Ikke de kloge ord. Det handler ikke om kloge ord. Så jeg vil invitere dig til at prøve at lege lidt med storytelling, og måske fortælle en historie til dig selv på video, og så se den bagefter. Og også være lidt nysgerrig på, hvad gør man med sine følelser? Og hvor meget skal jeg sige, og hvor meget skal jeg ikke sige? For det er jo i virkeligheden op til dig.